Hvor livet end fører dig hen, tager du dine ting med. I over 60 år har Elfa været i front med hensyn til funktionelle opbevaringsløsninger i millioner af hjem. Og vi har gjort det nemt at indrette sig. Det er smart og fleksibelt. Med uendelige muligheder hjælper vi dig til at skabe plads, hvor du har brug for det. Og endda med stil. Vores løsninger er enkle, og hver eneste detalje er udført med dine opbevaringsbehov i tankerne. Kvaliteten i en Elfa-løsning varer hele livet. Det, der engang var et børneværelse, kan nemt gøres til et smart og praktisk kontor. Selvfølgelig er det stadig op til dig at anbringe tingene på rette sted. Velkommen til House of Elfa, hvor der er orden på tingene.